Goddag. I dag der har vi besøg af Kenneth Olsen. Kenneth, han er en isabelfarvet Brahma han på 5 måneder. Vi skal prøve at smage en rød peberfrugt i dag. Vi plejer lige at sige, at vi døber den lige i vand en gang. Og værsgo, Kenneth. Så tager jeg også et stykke her. Og det gælder om at tygge det godt. Ja, tygge det, inden du sluger det. Det er godt. Skal du have et stykke mere? Var det godt? Det var Kenneth Olsen, og vi siger tak for i dag.